Hej hej. Hej. Vi spiller med Swobby. Vi skal spille et eller andet. Ja, vi skal spille Egg Wars. Jeg ser livestreamer, hvis nogen skulle være i tvivl. Ja, han gør. Hvad Jeg reklamerer lige lidt. Tjek min kanal også. Ja, jeg skal nok linke den, tror jeg. Hvis jeg husker det. Jeg har ligger altid link. Jeg har lige lavet sådan, der altid ligger link til din kanal i mine beskrivelser. Ja, det der. Ja, kom her. Derovre nu. Vi skal se, om vi kan finde den der... Wow. Herovre måske. Hvis du tager den ene side, så tager jeg den anden side. Og herovre også, vi ikke på den der drawen. Her er der toys. Nej, Toys, den har vi. Her der er en storm her. Kom. Hvor? Herovre. Øverst på den her. Så starter vi med at få folk ind. Eller hvad man siger. Vi tager purple. Pink for helvede. Okay. Pink. Busy. Hold kæft, jeg har tynd mave. Eller jeg har ondt i min mave, eller jeg tror, jeg har lidt luft i min mave. Jeg optager. Kender du ikke det? Ja, men det er lidt upassende. Kender du ikke det der, når man har virkelig meget luft i mave, eller når man spiser virkelig, virkelig hurtigt, og så får man bare sygt meget luft i maven? Wow. Du kan ikke lide at snakke om det på din live. Eller live ting. Nej, jeg er ikke live. Det er bare lidt mærkeligt. Kommer du ned på hyggeren? Jeg er på hyggeren. Nå, jeg ved. Jeg hopper ud over kanten. Jeg joiner. Jeg hopper også ud over. Nej, det er jo dumt. Det er jo dumt for det. Jeg ved ikke. Okay, så skal vi fandme se nogle bagholdsangreb i det pisse her. Nu skal vi jo vinde, Morten. Hey, hvad for en map er det her? Jeg ramte siden af øen. Fuck. Det er vores yndlingsmap. Mit yndlingsmap. Hvad fanden? Nå, det er det her map. Det er mit yndlingsmap. Ja, det er mit. Det er det der, du plejer at hjælpe mig i. Hvad laver du? Jeg skal. For helvede, snask. Snask. Safety. Safety. Sådan. Landte du på... Ja, okay, det gjorde du. Jeg sad lige alt af den. Gold. Skal du lige have nogle blocks? Ja, jeg vil gerne have flere. Sådan der. Okay, kan du give mig lidt flere end det? Det plejer jeg godt nok. Hvor mange har du? 48. Det er ikke nok. Jeg skal have lidt over en stik. Den er det... What the fuck? Du skal lige have dem. Takker. Beskytter du os ikke? Ja. Eller... Du upgrader bare sådan noget, ikke? Ja, jeg regner lige med at købe. Okay, der... Vores nabo er også på vej over. Til os? Nej, jeg har styr på vores. Team Blacks egg has been destroyed. Ja, det går sgu nok. Ja, det er sgu helt fjern. Det er fjong. Det er kun én på god. Så jeg plejer at dø. Ja, og så plejer han at hjælpe mig, men indtil, så skaffer han lige alle materialer sådan at... Ja, diamond og gold og sådan noget. Ja. Nu køber jeg lige et iron sværd her. Så kan jeg lige beskytte vores æg. En god idé. Kæft, jeg har ondt med jeg skider. Spurgt. Så lidt. Okay, jeg har på diamond. Gold er ikke tændt, vel? Nope. Jo. Når jeg gold er tændt, ja, det er rigtigt. Skal jeg bare lige have mad er ikke tændt. Hvad? Det kunne faktisk være fedt, hvis de lavede en, der var mad. Okay, slap lige af. Det larmer, mand. Safety. Hele stolen må reparere bare, kan man høre. Ja, det gør den virkelig. Og jeg var sygt ondt. Ja, jeg stopper med at snakke om det. Hvad har du et? Ris. Nå, men jeg har diamond. Har du egentlig overvejet, at vi altid pink på det her? Nå, men vi har sgu altid været pink i det her map. Pinkies. Det er pink, ja, så brain. Har du taget nogle dimser med? Guld også? Jeg har guld også, jeg har 14 stykker guld. Der er en middel nu. Okay, så prøver vi at drikke. Og jeg kan ikke løbe. Nej, det er træls. Er der nogen bag mig? Prøv lige at tjekke. Der ligger et stykke mad, når du kommer over broen. Jeg kan se. Er der nogen bag mig? Nej. Jeg kigger ikke. Men det er der ikke. Okay, nice. Okay, jeg tjekker diamond. Eller diamond er den. Nej, diamond er ikke tændt. Den skal du selv tænde i. Jeg har en obsidian også. Ja, skal jeg lige komme og flikke. Jeg har obsidian på. Jeg skal lige holde øje med, om der ikke lige kommer nogen herovre. Det gør der ikke. Ja, vi skal holde meget øje med, ikke? For de har vel bare med at flække uden vi opdager det. Ligesom mig. Ja, du er sygt. Skal jeg gøre det? Det er også derovre. Jeg sgu da. Hold du lige øje, om de kigger? Men det gør han ikke.
Det gør han ikke. Du har fri bane stadigvæk. Nice. Ja. Og så fjern broen igen, fordi at de kan komme over til os nu og fælde ikke vores. Er det diamanter klar egentlig? Skal jeg upgrade den, eller skal vi droppe det? Diamanten? Ja. Upgrade. Der er en på en, det er dig, ikke? Jeg løber rundt på Det er vores. jo bare dig. Hvor mange diamonds har du? Jeg har nu 1. Okay, så kan jeg upgrade, hvis du giver mig den. Ja. Har du noget gold? Jeg har 6 stykker. Kan du give mig dem? Det ligger der. Så har jeg Og 10. der ligger noget iron. Ja, vi kan camper til start med i hvert fald. Skal du have noget fooden? Fooden? Jo tak. Okay, skal vi ikke sige, at vi camper indtil vi har fuld upgraded, og så går vi der efter. Jo. Fordi der er ingen grund til her. Okay, begge vores sider har noget, ikke noget af, hedder det. Okay, det er smart. Hvor meget ups? Du mangler 1 ups. Ja, og så skal den ellers bare have fuld hammer. Går du ind efter guld, eller hvad du gør? Nej, jeg står lige på diamond. Nå, hvor mange har du? 9 stykker. Er du going for the max? Ja, det tror jeg. Hvor meget koster den der? Skal jeg opgradere guld? Ja, det må du gerne egentlig. Vi har brug til det, nu når vi har brug for ops. Nå, jeg tror det er sådan. Jeg synes fuld, fordi at... Okay, skal jeg også opgradere guld fuld? Nej, det er næsten ikke uafført. Jo, guld, fordi vi skal bruge obsidian nu, når vi har brug for det. I'm going. Okay, jeg køber sådan lidt svær. Jeg håber, det er fint. Hvad fanden sker der? Der er Jeg lige skal lidt have noget meget læg. Det er helt vildt. Okay, må jeg ikke lige få lidt guld til svær? Jo. Ja, hvis du lige står derovre, så har jeg 5. Jamen, jeg står bare lige herovre. Ja, midt på øen. Har du nok til det svær, du skal have? Har jeg ikke, mand. Jeg skal lige have 4 mere. Ja, dem har jeg lige præcis. Jeg har ikke ondt i maven med. Vil du have en guld? Der. Jeg har 22. Der Vil du have noget jeg mad? kan snart... nej tak, jeg har masser. Hvor meget er med så? 13 stykker. Der er en til diamond derhen. Er der? Mm. Nå, ja, der kommer, de kommer ret hurtigt lige nu. Jeg upgrader diamond. Er den fuld hammer nu? Nu er den fuld hammer. Fedt. Fed mands bag. Så opgraderer jeg guld bagefter. Åh, jeg har sgu da råd til mange... der. Lad mig trykke. Sådan der. Okay, jeg står bare nærmest helt henne ved den der ting opgraderet, fordi det laggede. Wow. Wow, hvor diamond er effektiv. Diamond generator. Skal jeg købe? Jeg køber læder. Det har jeg jo gjort. Det er jo lige så godt, det koster ingenting. Ja, det er det. Det er lige lidt bedre, hvis vi bliver angrebet. Ja, men det er en del bedre. Vist. Ja, det er rigtigt. I don't know anything about... Jeg mangler lige 3 diamonds, så bliver guld også fuld opgraderet. Gul. Okay. Nu er væk. Copyright. Hvorfor har vi egentlig ikke flere subs, men vi har det lidt nederen? Everything is also... Det er nok fordi vi ikke har nogen flere. Har du guld? Har jeg guld? Jeg har 23 stykker. Kan du give mig dem? Der. Editing is awesome. Okay, jeg køber fuld iron til mig. Sådan. Hvad Kan du høre det? Ja. Safety. Det er pænt klam på Skype. Jeg kan få det, jeg har ondt i maven. Tid. Okay, det var dig. Jeg troede lige, der var en. Hvad skal vi bruge alt vores jern på? Er det bare mad? Ja, det tænker jeg. Jeg kan ikke til andet at bruge det på, men det. Jo, blocks, det er det eneste. Mm. Nu har jeg 62. Okay, jeg giver mig selv fuldstændig op, er det i orden? Ja. Har du iron svær? Nej, jo, jeg har diamond. Jo, jeg har iron svær. Hvor mange diamond har du?
Jeg har 6 tilbage. Det er bare, jeg har ingen diamond ting. Så når du Ja, men du får 20, når du... Eller... Ja. Okay, jeg kan lige lave 5 af dem der obsidians der. Wow. Du får lige 20 diamonds. Ja, jeg tror jeg laver armor af det. 21. Pis. Så begynder jeg at gå bow og sådan noget. Ja. Kan du ikke gøre sådan, jeg kan få et sværd? Det bedste Et der. sværd. Diamond. Ja, Man kan ikke få bedre end diamond. Har du? Ja, jeg kan godt give det jeg diamond. har kun et sværd. Det er 12, det koster for diamond sværd, ikke? Jo, det tror jeg. Det Jeg giver har en. Okay, så er der 11 her. Jeg skal bruge 12. Ja, men der er 13. Cool. Der. Nej, ikke 13k, det tror jeg ikke. Der. Everything is cool when you're Så går jeg efter bow. Kan du også skaffe det til mig, når du er i gang? Ja, jeg tager lige lidt guld, så jeg kan kigge. Okay. Var der mange? Der var 19 stykker. Okay. Så det var så galt. Hvad fanden skal man bruge jern til nu? Ikke enten med. Wow, der er meget ops på jo. Ja, den er ret voldsom. Går vi... Du mangler et stykke ops, men går vi så efter mere, eller er det lige meget? Jeg går efter mere. Jeg har råd. Jeg har nok til 5 lige nu. Nå, okay. Fair nok. Nå, jeg går efter bog til mig selv nu. Eller jeg har en bog til mig selv nu. Går du efter det til mig så? Ja, jeg skal nok skaffe den til dig. Vil du have en power, eller... Jeg vil gerne have power, ja. Det vil jeg egentlig også gerne i det her, fordi det er lidt ligesom... Det er lidt mere med at skyde hinanden ned på afstand. Ja. Yeah. Du må lige selv skaffe pile, det håber det er i orden. Ja, det kan jeg nemt. Bare du laver en fucking boo, man! Det er jo bare at gå hen til dig, mens der er råd til en booster dig. Har du? Ja. Så skal jeg få lige noget. Der. Okay, jeg tager den lige der til mig selv. Morten? Ja? Der ligger en bue herinde ved William. Ja. Yes. Jeg skal lige se, hvad man ellers skal få ting. Man kan købe en chest, man kan også købe TNT. Skal vi gerne have TNT? Jeg tror, vi mister på det. Jeg tror, det går mest ender med at gå ud af selv. Men jeg skaffer pickaxe til mig. Ja, kan du ikke skaffe den bedste til mig? Jeg har kun en efficiency 1, jeg vil have en efficiency 3. Ja, men jeg skaffer den bedste til mig først. Ja, og så bare bagefter, tak. Hvor mange diamonds har du? 0. Nå, okay. Den er sat ned med også obsidianaget. Ernæret. Nå, men jeg har også en pickaxe til dig. Wow, det går hurtigt med det her. Ja. Der ligger en herinde ved William. Okay. Skal vi gå efter apples? Ja, går du efter nogle masse golden apples? Ja, jeg tjekker lige, hvad man ellers skal få. Fuck, der ligger mange diamonds allerede. Jeg giver dem lige, der ligger 9. Wow. Det går for hurtigt nu. Ja, det skulle lige... Ej, det kan ikke gå for hurtigt med diamonds. Nej. Okay, ja, der er ingen, der har prøvet endnu. Nej, der er ingen, der har prøvet på det også. Nå, men jeg hacker lige lidt mere mad her. Og jeg står lige og skyder lidt på deres diamond, mand. Wow. Det kan være, at jeg dræber ham. Det kunne faktisk være lidt sjovt. Ja, de har ikke deres æg, så det kan være, at jeg var tæt på at dræbe ham. Jeg tror, jeg fik 5 skud ind på ham, eller sådan noget. Wow. Anything is awesome. Anything is cool when you're part of a team. Whoop. Skal vi købe et par almindelige apples? Okay, de koster kun to gold, det er jo easy. Okay, jeg måske har jeg dræbt en. Nej, det har jeg ikke. Okay, der er krig. Wait. Har du godt set det? Jeg fik en. Seriøst? Jeg fik et eld. Nej, jeg dræbte ham ikke. Jeg fik et skud ind på ham. Okay. Jeg fik et skud mere ind på ham. Okay, hvis du dræber ham, så er han helt død. Jeg fik et skud mere ind på ham. Jeg var lige ved at ramme ham. Jeg er kun blevet ramt én gang indtil videre. Efter meget ops på den der, man kan ikke komme rundt om det med nærmest. Jeg har en slag mere ind på ham.
Hvis vi kan få skubbet ham derude. Ja, det overvejer jeg lige, men han bygger op nu. Okay, Der er sygt mange diamonds ved siden af dig. jeg ved det godt. Jeg har 48 nu. Holy shit. Så kan du da 49. 50. Easy kold. Easy. Jeg overvejer at tage dem med et godt æble. Gør det. Skal jeg gøre det? Vi har ikke andet på diamonds på. Ja, vi har vores Så du smed lige 18 diamonds. og vi har wow, det der der var obsidian over alt. Ja, men det er ikke alle steder, man kan placere dem, så det står sådan lidt fucked. Wow. Nå, men jeg tager dem hårdt, medmindre de skyder mig ned, så jeg skal lige se, om man kan gøre det her. Bare ikke det. Okay, det kan man. Fucking smart. Det vidste jeg ikke engang. Ja, de ting jeg så som. Okay. Wow, de prøver bare at flække mig det, der siger. Vi er de ene... Nej, okay, der er lige red. Fuck, pis. Okay, jeg lader være med at falde ned. Nej, jeg har 0 seere. Hvad sker der? Mit program siger, jeg er 0 seere, men du ser alligevel med. Så Nej, det gør jeg ikke. Er du? Nej. Nå, okay. Ikke noget, at jeg lige selv optager. Søren, hvorfor ligger der en masse diamonds igen nu? Der lagde 28 diamonds bare sådan midt i det hele. Wow, men jeg har et godt æble. Du må godt købe et godt æble hos dig. Det gør jeg også. Det har jeg allerede. Jeg tror måske, jeg kan tage dem hårdt med fra nu. Jeg tager deres opmærksomhed. Ja, det er fint. Jeg har dem også. Jeg tror, jeg har opmærksomhed. Nu har jeg også et godt æble. Jeg har opmærksomheden. Bare tag dem. Okay, de har en meget fucked up sti, men den kan jeg godt lade sig gøre for mig. Wow, ja, de opdager mig ikke. Ja, måske alligevel. Jo, der er en, der opdager dig. Du må ikke dø. Jo, okay, det gør ikke noget. Du skal bare til at give op igen, det er det eneste. Bare løb ind nu. Ja, jeg har lige taget mit godt op. Men du skal bare vide, at de står der. Ja, jeg ved det. Jeg kan mærke det. Jeg prøver at skyde dem væk, så de bliver fuck, sådan. Jeg blev flækt baglæns. Okay, det var ret. Ja. Wow, jeg har godt af, jeg dør jo ikke. Nej, vel, det er det der i går også. Wow. Jeg skal lige bruge nogle flere pile. Du må godt skaffe nogle diamonds til mig, hvis det er. Er du ikke levende? Jo, men når jeg kommer op, du må godt lige skaffe noget skier til mig. Hvad? Fanden? Nå, okay, ja. Nej, du nåede ikke at respawn! Nej, det er egentlig rigtigt. Nej, det er træls! Jeg stod og holdt deres opmærksomhed. Fuck, pis. Hvorfor gjorde du det, efter I var død? Fordi jeg ikke så, du død. Eller jo, det ved jeg ikke! Wow. Fuck, men fuck det. Kæft, han har stået der i lang tid, mand. Okay, fuck, der var et... Ja, lige meget. Der var et rimelig sløv punkt der. Okay. Hej, mennesker, der ser med mig. På min livestream. Okay, fuck. Jeg går bare for at komme væk nu, tror jeg. Jeg skal lige have et godt æble. Jeg tror faktisk, der er råd til et. Ja, det tror jeg, der. Nej, der kan kun være 10 pis. Jamen, nu har jeg ikke noget mist. Rød, jeg prøver lige at finde rød, fordi de har stadigvæk deres æg. Okay, rød, den kan du godt komme over til. Det er 2 øer bagud, og der er broer derhen. Jeg vil rush dem. Wow, den ene af dem har ikke engang noget armor på. Hvad sker der for det? Yes, der er kun én på et. Og hun har læderarmor. Hvor den skynd der går baglæns. Hun har kun læderarmor. Ja. Hvor er Red henne? Bare gå baglæns. Gå væk fra dem, du slås med. Ja, jeg er på vej. Bare helt, ja, og så bare næste ø. Der er en med læderarmor. Hun er den eneste. Og hun har sit æg. Bare flæk hende. Og så tag ægget, tror jeg. Og ægget ser ikke ud, som om der er obsidian overhovedet, faktisk. Jo, der er obsidian. Okay, her. Der er obsidian, tror jeg. Ja, det har jeg. Og hun er bagfra. Ja, hun kan ikke skade mig. Har du godt, Rebel? Ja, men hun har ingenting. Kan du godt bare fortsætte med at minde det? Selvom du er besluttet på. Bare pak dig selv ind. Det er træls, det der. Bare pak dig selv inde i det der. Wow. Hvor lidt det virker. Ja, det virkede. Wow. Hvad er I jo bedre? Hun er på den anden side. Hun løber. Hun flygter. Jeg får hende ikke. Pis. Jeg holder øje med hende.
Hun fortsætter bare rundt på øerne. Er der bare gennemgang? Ja, der er bare gennemgang. Du kan bare følge efter hende. Hun er ikke stuck på den her ø, jeg troede lige. Hun bliver stuck på et eller andet tidspunkt, så kan hun ikke komme videre. Så enten så... hvad fanden er hun? Hun holder dernede i hullet. Hun er nede i hullet for helvede. Hullet? Hvad er der et hul? Lige dernede ved sandstingen. Hernede? Ja, lige under dig. Overraskelse. Nice. Jeg prøver at finde de andre igen. Jeg vil nok gå midt nu. Og så der er kun en. Jeg har lige dræbt det. What the fuck? På kig i chatten. Hvor jeg shot by Morten. Det er sgu da lang tid siden, jeg skød på ham overhovedet. What? Det er nok fordi, Morten, det var nok fordi, du skød ham, og så er han faldet ned. Han er selv faldet ud over eller sådan noget nu. Nå, ja, det er sgu da. Idiot. Men de er ikke på øen. De er ikke på deres ø. Nej. Hvor er de så henne? De er gået high ground, tror jeg. Til næste ø. Altså vores ø? Oppe i luften. Nej, de er ikke inde på vores ø. Jo, jeg ser ham. Nej, det er bare en vilje. Fuck. Den der røde har ikke engang fået lavet deres diamond. Nej, hun var virkelig langsom. Jeg forstår ikke helt, hvad der skete for hende. Var det den her? Ja, det var den her, hvor jeg bare blokket mig selv ind. Og fordi hun ikke havde nogen pickaxe, så kunne jeg bare... Okay, de står der. Ja, løber videre. Hvor er hun? Hvor er de henne? Der er kun en. Hvor er han? Jeg ser ham. Hey. Wow, jeg er gået hele vejen rundt. Jeg er henne ved dig. This will be the final... It's the final count. De er på din ø. Ja, det er godt. Vores ø. Jeg stiller mig bag ham, så kan han ikke gå tilbage. Og han står inde i et hul. Han er stukket sig selv, han er dum. Okay, han... Shit, han er meget punch. Nå, okay. Fuck, han lækker. Jeg har ingen seere. Okay. Prøv lige at se, hvis jeg rammer ham. Han flygter. Hvor fanden er han henne? Han er oppe bag det træ. Okay, han er om at tage diamond. Nej, lad være, Rush. Yeah. Jeg siger til, at du skal Rush. Nej. Der kommer den lyd der, når du rammer ham. Jamen, jeg har ikke lyd på, jo. Nej. Jeg har 4 stacks pil, så det burde gå. Ja. Det er faktisk på ekstra, at et godt apple er ikke overlevet. Det var også sådan, jeg døde engang. Det er faktisk lidt nederen. Jeg stiller mig ind foran ham, så skyder han på mig i stedet for. Ja. Det virker ikke rigtigt. It will works. Oj, han er om at... Nej, det er han ikke. Oj, jeg har set, der er en iron mere. Der er 2 iron generators. Nej. Wow. Den har vi ikke set. Jeg ved ikke, hvad jeg skal gøre. Nej, du kan ikke gå tilbage og gå midt. Jeg vil nok... Kan du ikke bygge noget side op på øen, sådan, så du kan gå, sådan bare bygge det op lige så stille? Side op på en sted, eller op på den her bro, så du kan gå over. Hvordan side? Der, så du kan komme lige så stille over på vores ø. Bygge noget væg op på vejen også. Det der virker ikke, tror jeg ikke. Jeg har 4 stacks. Ja, men... Morten, hvis du går på den anden side rundt om den der bil der, så gå ud på vejen, og så bygger en side op, et ligesom gelænder, som du ikke kan blive skudt ned. Kan du ikke gøre det? Måske. Jo. Fordi det bliver bare en evig bogfight, indtil en af jer ikke har flere pile. Ja, så køber vi nogen. Ja, nemlig. Hvor er det en bil, der er så tæt på? Oj, han kører samme taktik, tror jeg. Ja, han begynder også. Han kommer over mod... Nej, hvad fuck, han lukker i broen af nu. Ja! Det må jeg fandme undskyld. Wow. Bitch, you know. Du behøver ikke bygge på den side, der det er bare for, at du bliver skudt ud. Det bliver skudt ud, ja. Har du flere godt apples? Og i løb? Nej, okay. Jeg har ikke, ja. Okay, brug det, når du kommer i fight med ham. Eller ja, okay, det ved du godt selv. Det behøver jeg ikke sige. Kan han kravle op i træet? Jeg tror da godt, du kan rush. Nej, jo, rush.
Løb for helvede, løb. Nej, lad være. Han kom lige op der på træet i det jeg sagde det. Men hvis du kan ramme ham nu, så falder han ned. Okay, han løb ned selv. Han fandt ud af, at det var et dårligt stød. Han troede, han kunne skyde over, sikkert. Jeg tror, han fuck, han ramte faktisk. Han er godt Apple, han har bobler. Ja, okay, men så lader jeg bare lige det løbe ud. Det lader jeg lige mærke til. Wow, han står lige dernede baby. Jeg ramte ham. Og jeg skal lige se noget. Det var lige tanke om. Jeg er tilbage. Hvor fanden er han nu hen? Bag den der pind der. Jamen, det er fint. Nej, hvor fanden er han egentlig? Han er der. Kan du se ham? Ja, ja. Nå, ja, okay, der. Wow. Den der YouTubes egen kanal, den der live, ikke? Den ligger inde under gaming. Og jeg ligger inde, så man behøver ikke gå ud ind og noget, man skal bare lige trykke en hen. Det er faktisk fedt nok, jeg ligger derinde. Nå, det var bare lige det, jeg skulle tjekke egentlig. Det er lidt fedt. Og se, hvor langt jeg har bygget mig. Ja. Hvorfor du sætter den inde på? Det er for, at jeg så kan prøve her. Jeg smadrer den nederste. Så sætter jeg den næste 3 henne. Så sætter jeg en der. Det er faktisk klogt, det der. Det giver jo mening. Hvordan kan du tænke så smart? Går han tryhard? Nej, han gør ikke. Jeg kan godt vide lidt om, hvor meget liv han har og sådan noget. Det kunne være sjovt bare at løbe. Han har godt Apple stadigvæk. Hvordan kan han have det så lang tid? Det er bare absorption. Han bliver ved med at spise det. Jeg tror, han har et eller andet i hvert fald. Han spiser æble nu. Hvad for net? Det er kun det golden apple. Okay, fint. Og han står og camper. Nej, han er fri. Han er ude. Det er faktisk en ret intens kamp, den her. Mhm. Hvis du vil have nogle klip fra den, ikke også, så tror jeg har nogle gode clips. Ja. Det kan godt være ved det, fordi så kunne jeg lægge det ind også. Det her, det kommer bare til at lægge ud på YouTube. Ja? Det her kommer bare til at lægge ud på YouTube. Ja, men... Og det her, det er sådan en rimelig intens kamp. Ja. Kan du ikke prøve at komme over og sådan stå over ved træet nærmest? Og se ham, eller hvad? Ja, og se om han mister liv. Han ramte der i hvert fald. Du ramte der. Jeg kan godt vide, hvor meget liv han har. Okay, han spiser nu. Han spiser æble igen. Han har sygt mange æbler. Shit, mand! Jeg sidder op på det der. det der... Men hvad fanden er ham der? Nå, det er en anden seer. What the fuck? Ja, de er også. Det er en anden, der er død. Jeg kan se ham nemlig. Det er lidt forvirrende. Han er pisseirriterende faktisk. Han har lige et navneskilt, der hvor du er. Han spiser golden apple igen. Hvad sker der for, han er mange? Så lige til, hvis han stormer mig. Nej, det gør han ikke. Eller om du ved, mens jeg står og bygger. Ja, det ved jeg. Prøv lige at sige til, hvis han kigger. Han miner nu. Han er ved at lave noget. Han er selv ved at bygge noget op. Han skyder. Hvad? Han er i gang med at prøve at skyde. Wow. Pløkker bare ud. Wow, han skyder. Han rusher dig nu, tror jeg. Get down, bitch. Wow. Men han er sindssygt meget liv. Kan du ikke gå over til ham vildt derovre på din ø og købe en hel masse golden apples og æde, så du får masser af liv, fordi han har virkelig meget, tror jeg. Jo, så lige til, hvis han kigger så. Ja, selvfølgelig. Jeg skal have noget guld. Hvis det er ser på min stream, så må I godt skrive noget. Jeg vil få lidt gang i chatten, bare sådan for jeres skyld. Okay, nu er han også over game, tror jeg. Han står over ved træet. Han tager dig på siden, hvis du går ud der. Wow. Han er tilbage, du kan blokke op, du kan bygge. Du get down, bitch. Hvor mange biler er du tilbage? 3 stacks. Jeg tror, han var lige ved worst, og... Hey, ham der, den anden, der ser med, han er fra hans hold. Du fik ham. Nej. Jo, du fik slagen på ham. Byg. Du kan bygge nu. Du kan bygge... Bare skynd dig frem. Nej, han er frem.
Bare skynd dig frem, når jeg siger, fordi så tror jeg, han står i safe. Ud til dig. Han står bare og camper. Nu bygger han. Nu kan du også bygge. Okay, han hopper op nu. Tror jeg nok. Byg. Jeg tror godt, du kan bygge noget nu. Han står bare og bygger selv. Okay, han er oppe på toppen. Det kan du godt se. Okay, han fløj. Ej, det er så sygt ud. Han står og æder golden apples. Fed. Du har ham en gang til. Mm. Det er egentlig ret fedt. Det er ligesom, det er dig, der bygger dig fremad. Fanden laver han. Okay, han står. Han kommer op nu. Nej. Jo, nej, du kan godt bygge lidt. Jeg skal nok sige til, hvis han bøjer op, du kan godt bare bygge. Han står bare i videoerne. Ja, tag ham for helvede. Tag ham hårdt. Mig ned. Ja, der. Han er lige bag dig. Epic. Fucking gone, fucking gone, fucking gone, fucking gone. Har han også golden apple? Det tror jeg, eller han har spist virkelig mange i hvert fald. Men jeg tror kun det er golden apple, jeg tror ikke det er godt. Og du har bedre hjelm end ham. Det gør ingen forskel, det er den samme. Faktisk. Din er pænere. Okay, det var klogt til dig. Det var fandme klogt. Jeg er på halv liv. Jeg fik ham! Nice. Yes! Jeg har min livestream. Den kan du bare gå ind og tjekke. Det er